Man hører så tit, at det er bæredygtigt at spise økologisk mad, produceret på et landbrug, der ligger i nærheden af, hvor man selv bor. Eller at det er mere bæredygtigt at samle papir ind, end det er at brænde det af. Altså for eksempel det papir, vi bruger i kontorer i vores printer, at samle det separat ind og genindvende det og lave nyt papir af det, end det er at bare lade det gå i en almindelig dagrenovation og brænde det af. Eller at det er mere bæredygtigt at drikke øl af flasker, end at drikke det af dåser. Eller at det er mere bæredygtigt at bruge materialer, som er biologisk nedbrydelige og kan nedbrydes ude i miljøet. Men hvad vil det egentlig sige, at noget er bæredygtigt? Og kan man sætte tal på bæredygtigheden? Det er det, jeg skal prøve at fortælle lidt om her. Så det her det er et af de billeder, der er taget ud fra rummet, fra nogle af de bemandede rumflyvninger, som vi begyndte at have tilbage i 60'erne, og som jeg tror var med til at give os en opfattelse af, at, at vores jord hænger derude som en meget endelig lille planet i det store verdensrum. Den giver os nogle ressourcer og nogle muligheder, men de er endelige. Vi har kun den samme planet, og vi bliver flere og flere om at dele den. Samtidig så vokser vores materielle levestandard, det vil sige, at vi bruger flere og flere ressourcer til de produkter og de services, som vi omgiver os med. Og med det som baggrund, øh, fokus på, hvad er det egentlig, der er bæredygtigt, det vil sige, hvad er det, vi kan gøre og blive ved med at gøre, uden at det undergraver eksistensgrundlaget for os selv eller for de fremtidige generationer, vores efterkommere. I 1980'erne nedsatte FN en kommission for miljøudvikling. Den blev kaldt Brundtlandkommissionen efter sin formand, som var den daværende norske miljøminister, senere statsminister, Gro Harlem Brundtland. Og Brundtlandkommissionen kom med et diat værk, vores fælles fremtid, hvor i de definerer blandt andet en bæredygtig udvikling som en udvikling, der opfylder de nuværende generationers behov uden at bringe fremtidige generationers mulighed for at opfylde deres behov i fare. Og det er jo en definition, som jeg næppe tror, der er nogen i hele det danske politiske spektrum, som vil være uenige i, at, at selvfølgelig skal, vi, skal den udvikling, vores samfund har, være bæredygtig. Og grund til, at man kan ene som det her helt på tværs øh, af alle politiske interesser i øvrigt, det er den rummelighed, der er indbygget i den. Fordi hvad er behovene egentlig? Hvad er vores behov? Vores legitime behov? Og hvad vil fremtidige generationers behov være? Og hvordan vil de opfylde dem? Der er en meget sød lille historie omkring det her med behov og behovsopfyldelse, som starter i forbindelse med en stor national katastrofe i 1807, da den engelske flåde belejer København, bombarderer København og ender med at forlade landet medbringende vores flåde, den danske nations stolthed, og efterlader landet i stor krise og nød. Og en af de ting, der skete derefter, det var, at det daværende krigsministerium fik gennemført, at der skulle plantes egetræer. Fordi hvis der er en ting, man i Danmark har vidst med de stolte søfartstraditioner, helt tilbage fra før vikingetiden, så var det, at skulle man bygge skibe, så skal man bruge e. Det vidste alle. Og det vil sige, at man plantede egetræer på en masse områder, og man var meget opmærksom på at beskytte de egetræer, der var. Så gik tiden, og øh, omkring 1970 øh, blev der sendt et brev fra skovdepartementet til ikke Krigsministeriet, men Forsvarsministeriet, om at nu var Etrejerne klar til, at de kunne komme og hente dem. Øh, og det er en meget sød historie. De her Etrejer findes mange steder i landet og går under betegnelsen øh, flådeene, og vi har brugt til andre ting nu end skibsbygning. Øh, men det illustrerer meget godt, hvor svært det er at forudsige, hvad det egentlig er, der er fremtidige generationers behov, og hvordan de vil opfylde de behov. Fordi hvis vi går tilbage i 1807, så gik der jo stadigvæk 80 år, 90 år inden man for alvor begyndte at bygge skibe af stål eller andre materialer, som man gør i dag. Det var fuldstændig umuligt at forudse i 1807, at det ville være totalt irrelevant med de her egetræer. Og det er lidt den samme situation, vi står i, når vi skal afgøre, hvad er egentlig fremtidige generationers behov, hvis vi vil have et bæredygtigt samfund, en bæredygtig udvikling, hvad vil fremtidige generationers behov være, og det er jo meget vigtigt for os, hvis vi skal sikre, at den udvikling, vi har, ikke bringer deres muligheder for at opfylde deres behov i fare. En ting, der sådan er udbredt enighed er om, er, at når man snakker bæredygtighed, så er der tre forskellige dimensioner, man skal, man skal tage i vare. Det er miljødimensionen, belastning af miljøet, det er samfundet, den sociale, måske den mere etiske dimension, og så er det en økonomisk dimension. Og for at kunne vurdere bæredygtigheden og kunne sige, at noget er bæredygtigt, et produkt er bæredygtigt, en handling, en udvikling er bæredygtig, er det nødvendigt at se på alle tre dimensioner i parallel og samtidig. Derudover så er man nødt til at se på helheden bag de løsninger, man overvejer. Det er sådan, at bag alle produkter, som vi bruger, og produkter er en helt central ting, en helt central faktor i den måde, vi får opfyldt vores behov på, Bag alle produkter ligger der en livscyklus. Man kalder det også fra vugge til grav. Hvis vi ser på det produkt her, en vinkelsliber, så kan vi sige, at for at vi kan have en vinkelsliber, så skal den jo være produceret. Det vil sige, at der skal være en produktion af vinkelsliber. Tit er det jo ikke en enkelt fabrik, men en... en et helt konglomerat af fabrikker og underleverandører og så videre. I stigende omfang ser vi jo, at produktionen foregår andre steder end i Europa, end i Danmark i høj grad, i sydøstasien. Men der skal i hvert fald være en produktion. Så skal der være en distribution. Der er en masse transport involveret, både mellem producenter og underleverandører, og også mellem producent og distribution, øh, supermarked, byggemarked i det her tilfælde, og kunden. Så der er noget transport involveret. Så skal der jo bruges nogle ressourcer til at fremstille de materialer, som produktet er lavet af. Og det er i vores verden, at det er jo typisk miner, det er malme, det er olie, kul, naturgas, og så er det biologiske ressourcer, f.eks. produceret af landbruget. Så der er et behov for ressourcer. Og hvis vi skal kunne bruge vores vinkelsliber, så skal vi også have noget strøm som vinkelsliberen kan bruge når den kører, når vi tænder for den, og der skal selvfølgelig også bruges strøm andre steder, for eksempel i produktionen og i det hele taget i hele i hele livsforløbet, der vil der være behov for en energikilde i form af noget elektricitet. Når så en dag vinkelsliberen ikke fungerer mere, så skal den bortskaffes, og hvis vi gør det på den rigtige måde og afleverer den i den rigtige container hen på genbrugspladsen, så er der jo en mulighed for at nogle af materialerne i vinkelsliberen kan gå hen og blive til materialer i ny produktion, eller kan gå ind i, øh, i, i hele ressourcefasen heroppe, og som et input til produktionen den vej. Men der vil også være nogle af materialerne i vinkelsliberen, som ikke egner sig til genanvendelse, ikke med de teknologier, vi har i dag i hvert fald, og som i stedet for ender i deponier, eller måske, vi har brændt af i affaldsforbrændingsanlæg, hvor man så kan nyttegøre energiindholdet ved elproduktion, sådan som vi gør udbredt grad i Danmark. Men, men, men det er klart, at det er selvfølgelig ikke nogen meget effektiv måde. Det mest effektive er selvfølgelig, hvis man kan lukke det her kredsløb og få ressourcerne kørt tilbage igen. Og det billede, vi ser her, det er vinkelsliberens livscyklus. Og hvis vi vil ind og kigge på bæredygtighed, så er vi altså nødt til at kigge på den livscyklus, der ligger for produktet. Fra vugge til grav, og som regel er den jo global. Som regel findes der processer selv for simple produkter i alle mulige dele af verden. Hvis vi nu først kigger på miljødimensionen af livscyklus, så er det jo sådan, at gennem hele livscyklus, der udveksler alle de mange processer, der er. Stoffer med omgivelserne. Der går ressourcer ind og materialer i processerne, der kommer produkter ud, udledninger til miljøet, udledninger til luft, til vand, til jord, og der går affald ud. Og alle de her udviklinger, de har øh, en mulighed for at påvirke miljøet, typisk i negativ retning, og bidrage til, til de miljøeffekter, som vi kender, og som øh, er dem, vi snakker om og bekymrer os over. Og det er altså vigtigt at kigge på de her miljøpåvirkninger hen igennem livscyklus, hvis vi vil sætte tal på bæredygtigheden det er miljøeffekter fra det globale. Vi snakker for øjeblikket meget om drivhuseffekt og klimaændringer. Og den kurve, vi ser her, det er udviklingen af indholdet af koldioxid i atmosfæren fra for cirka 10.000 år siden op til i dag. Og der kan man jo godt se, at der er en, klar ændringstendens til, når vi kommer op i nærheden af i dag, en markant stigning i koncentrationen af, af koldioxid, som følge af menneskeskabte udledninger. Men der er også nedbrydningen af stratosfærisk ozon, det er også en global miljøeffekt, som der har været meget fokus på her for for nogle år siden især, men som man i dag gennem regulering har fået mere styr på. Det er også uddømningen af de ikke fornyelige ressourcer. Det er alle sammen globale problemer. De er sådan set lige, de er uafhængige af hvor påvirkningen finder sted, hvor vi bruger ressourcen, hvor vi udleder vores koldioxid, så er effekten den samme. Så er der en række regionale miljøeffekter. Forsuring var det store, det store miljøproblem tilbage i 80'erne. Skovdøden, syreregn. Billedet vi har her, det viser en, en skov i Bøhmen, som ikke har det godt. Den er fuldstændig død på grund af sur regn, sur nedbør. Det er også andre regionale miljøeffekter, som belastning med næringsalte, der kan lede til iltsvind. Vi kender problemerne fra de danske farvande, men det er problemer mange steder, både de indre farvande og i søer og giftvirkninger på økosystemer og på vores sundhed på grund af brugen af kemikalier, udledning af kemikalier fra de forskellige processer i livscyklus, fra håndtering af affald. Og der er den fotokemiske luftforurening, der har at gøre med forbrændingsprocesser, smog og problemer for folk med åndedrætsledelse, allergi osv. Det er alle sammen regionale miljøeffekter, som vi skal have med ind, fordi vores produkt eller vores livscyklus, vores livscyklus kan have påvirkninger på alle de her miljøeffekter. Og så er der det lokale, som er meget lokale i deres karakter, men også meget udbredte. De foregår rigtig mange steder. Rydning af land, brug af land, tab af jord på grund af erosion, tab af levesteder for, for øh, forskellige organismer. Vi har meget fokus på regnskovsrydning. Det er jo også behageligt langt væk til, at det kan vi godt tillade os at være bekymret for, fordi det berører ikke os selv så meget. Men vi har jo sådan set øh, fældet vores skov for mange år siden. Udtømning af vandressourcer. Er et andet eksempel. Det er igen ikke noget stort problem i Danmark, men det er et kæmpe problem rigtig mange steder i verden, og det bliver større og større problem også med de klimaændringer, vi kan forudse. Så der er et bredt spektrum af forskellige miljøeffekter, som man er nødt til at kigge på, hvis man ønsker at snakke om miljømæssig bæredygtighed i et livscyklusperspektiv. Og for at kunne gøre det her sammenligneligt og bringe på en fælles skala, har vi udviklet en fælles enhed for alle miljøpåvirkningerne, som vi kalder personekvivalenten. Det lyder lidt teknisk, men en personekvivalent er sådan set bare den miljøbelastning, hver enkelt af os får sager i gennemsnit i et år. Så min personekvivalent drivseffekt, det er således den, eller ikke min, en persons gennemsnitlig belastning på drivseffekten, ja, det er altså den samlede drivseffekt bidrag, divideret med antallet af mennesker, der får den. Og når vi udtrykker produktets livscyklusbelastning i personekvivalenter, så det vi i virkeligheden ser, det er, hvor stor er produktets påvirkning gennem hele sit livscyklus i forhold til den årlige miljøbelastning fra en gennemsnitsperson. En halv personekvivalent betyder altså, at produktet i sin livscyklus forårsager det samme bidrag til f.eks. drivseffekten, som en halv person gør på et år. Når vi så skal kvantificere det her, sætte tal på hen igennem øh, hele livscyklus, så starter vi med at kigge på produktets livscyklus, og så opgør vi for alle processerne, hvilke udvekslinger er der. Hvad går ud, hvad kommer ind for alle processerne. Det er sådan set et stort reviserarbejde i virkeligheden. Men det oversætter vi så til en miljøprofil, hvor vi har oplysninger om hver enkelt af de miljøeffekter, som jeg nævnte før, øh, alle de miljøeffekter, som er relevante for produktet, opgjort, sat tal på, i personekvivalenter. Hvor mange personekvivalenter drivhuseffekt, hvor mange personekvivalenter forsuring osv. I det her tilfælde viser vi miljøprofilen for to produkter, produkt A og B, som man så kan sammenligne og se, hvor ligger forskellene. Hvor har produkt A de største miljøbelastninger, det er de blå. Hvor har produkt B de største? Her er der sat tal på miljøpåvirkningerne. Men hvad så med den sociale dimension? Det her, det var jo miljødimensionen. Hvad med den sociale dimension? Det er klart, at vi har et ansvar, producenter har et ansvar i hele produktkæden øh, for de sociale påvirkninger, de har. Øh, der er et globalt perspektiv på det, er der er mange virksomheder, som oplever, når de pludselig bliver øh, hængt ud i medierne, fordi der er forekommet børnearbejde i, hos en eller anden underleverandør til en underleverandør et sted i Sydøstasien for eksempel. Øh, der er et globalt perspektiv og ansvar i hele produktkæden, og det betyder, at det igen er livscyklusperspektivet her der er relevant for virksomheden. Det, der er forskellen til miljødimensionen, er, at de sociale påvirkninger, som vi snakker om, de skabes ikke af udvekslinger af stofstrøm fra processer. De, skaber af, de skabes af, hvordan virksomhederne opfører sig. Det vil sige, at i modsætning til miljødimensionen af bæredygtighed, der har vi her fokus på virksomhederne, i stedet for på processerne. Processerne har input af materialer, udledning af. Øh, forskellige stoffer til miljøet, øh, men det er ikke en meget, meget lille del af de sociale påvirkninger, der har noget med det her at gøre. Det, der i stedet for må være fokus på, det er adfærd og etik hos virksomheden. Det er simpelthen virksomhedens måde at opføre sig på over for sine interessenter, som man kalder det. kan være de ansatte, det kan være øh, naboer i lokalområdet osv. I modsætning til miljødimensionen vil vi også snakke om såvel positive som negative sociale påvirkninger. Og hvad er det så for nogen? Ja, det kan for eksempel være, hvis vi snakker af de, om nogle af de negative, så kunne man jo oplagte til udgangspunkt i menneskerettighederne, som der er sådan en, en rimelig generel opfattelse af, at det er, det er noget, der gælder og bør gælde for alle mennesker. FN's menneskerettigheder. Brud på menneskerettighederne, som opstår igennem børnearbejde, igennem tvangsarbejde, diskrimination af medarbejdere eller andre på grund af deres køn eller deres etniske oprindelse, og brud på deres ret til organisationsfrihed det er nogle negative påvirkninger. Mens positive påvirkninger, positive bidrag til samfundet omkring virksomheden, er jo også relevant at tage ind her. Mange virksomheder kan jo bidrage til udviklingen på en positiv måde, til udviklingen af deres lokalsamfund omkring, hvor de ligger. For eksempel ved at hjælpe med at opføre infrastruktur. De skaber job. De kan vælge at lægge deres forskning og udvikling lokalt, så der skabes kompetenceudvikling og uddannelse i lokalområdet. De kan vælge at støtte sundhedsprogrammer osv. hvor der findes et forholdsvis veletableret metodegrundlag for at sætte tal på den miljømæssige bæredygtighed, så må vi sige, at de metoder, der er til at sætte tal på den sociale bæredygtighed, er fortsat under udvikling. Der findes ikke nogen enighed endnu om, hvordan man gør det. Men de her pointer, jeg har bragt op her, er nogle af de aspekter, som ligger inde i den udvikling. Hvad kan de her bæredygtighedstal så bruges til? Jeg startede jo med at sige, at man hører ofte det her med, at noget er mere bæredygtigt end noget andet. Det kunne man kalde en relativ bæredygtighed. Noget relativt til noget andet er mere bæredygtigt. Og hvis man vil ind og, og, og se på den relative bæredygtighed, så er det en god idé at have de tre dimensioner af bæredygtigheden hver for sig. Den miljømæssige, den sociale og den økonomiske. Vi undgår suboptimering, altså det at optimere på en måde, så det i virkeligheden bliver dårligere, fordi vi fokuserer på et bestemt sted i livscyklus, eller et bestemt miljøproblem, eller et bestemt socialt problem, og glemmer så de andre, som måske bliver værre, uden at vi opdager det, fordi vi ikke har taget dem med. Så det er vigtigt, at vi ser på alle påvirkninger. Men det er også vigtigt, at vi bliver i stand til at foretage en sammenvejning. Hvis vi skal kunne sige, at noget er mere bæredygtigt end noget andet, så er der altså tre dimensioner, og inden for hver af de dimensioner er der en hel masse enkelte effekter. Så der bliver en opgave omkring noget sammenvejning her, som er svært at gøre på en objektiv måde. Hvis nu øh, stjernen her, den gule stjerne eller sol, repræsenterer en bæredygtigt produkt. Så kan man sige, at den relative bæredygtighed, den handler jo så om at sige, her har vi produktet, som det ser ud i dag, og så ændrer vi det, og så får vi et produkt, et grønne produkt her i forhold til det blå, er jo mere bæredygtigt. Det er kommet tættere på at være det bæredygtige produkt. Så det skal man sige, det er den relative vinkel på bæredygtighed. Hvad med den absolute? Altså det her med, er det bæredygtigt at gøre sådan og sådan? ikke mere bæredygtigt end noget andet, men er det bæredygtigt i absolute termer. Et problem her er, at der jo altså som sagt er mange udmyndninger af Brundtlandskommissionens definition af bæredygtighed. Og det betyder, at det er svært at sige entydigt, hvad der egentlig er bæredygtigt i absolute termer. Og derfor så er det svært at vide, om bæredygtigheden i virkeligheden ligger her eller måske derude. Og det har jo stor betydning for, om ændringen ved at lave produkt B eller det, undskyld, det blå produkt op til det grønne, øh, hvorvidt det faktisk er et rigtig stort skridt i retning af det bæredygtige produkt, eller måske en ret lille, ubetydelig justering, der er stadigvæk fantastisk langt til, hvad der er bæredygtighed. Problemet er, at ingen ved, hvor bæredygtigheden præcis ligger, eller vi kan i hvert fald ikke blive enige om en fælles definition af det. Hvis vi nu kigger på den miljømæssige bæredygtighed, hvad kan vi bruge tallene til her? Ja, der bruges de i stort omfang øh, til øh, at understøtte udviklingen af mere miljøvenlige produkter, hvor vi jo altså er nødt til at have livscyklusperspektivet øh, for at forebygge suboptimering. Vi kan oversætte vores livscyklus her til sådan en livscyklus, hvor den røde corona rundt om livscyklus øh, afspejler miljøbelastningen. Så der, hvor den er høj, der er en stor miljøbelastning, og der, hvor den er lav, øh, der er miljøbelastningen mere ubetydelig. Og det er klart, at hvis vi skal lave et produkt, som er mere miljøvenligt, så handler det jo om at identificere, hvor i livscyklus er det egentlig, at miljøbelastningen er høj, og så sætte ind med vores designændringer, vores produktændringer, sådan at vi rammer nogle af de væsentlige miljøbelastninger i produktet, og ikke bare polerer lidt på en eller anden mere eller mindre ligegyldig ting. Derudover så bruger man øh, øh, miljømæssig bæredygtighedstal eller øh, metoder til at udvikle kriterierne for miljømærkning og miljøvaredeklarationer. Vi kender her i Danmark to typer af miljømærker. Det nordiske miljømærks vanemærke, som findes på en hel del produkter i Danmark, og den lidt mere sjældne, hidtil til måske endda udrydningstruede blomst, EU-blomsten, som er EU's officielle miljømærke, som ikke findes på nær så mange produkter endnu. Men begge to er vigtige instrumenter fra myndighedssiden til at kommunikere. Her har vi et produkt, som i et livscyklusperspektiv er mere miljøvenligt, er mere miljømæssigt bæredygtigt. Så har vi jo her i den seneste tid set det, der hedder carbon footprint, koldioxidfodaftrykket, fod, komme øh, kom frem. der er lovgivning i forskellige lande, som kræver, at der skal være carbon footprint information på produkter i supermarkedet, så forbrugeren kan gå ned og se, hvor mange kilogram koldioxid er der egentlig blevet udledt i hele livscyklus frem til det produkt, jeg står med i hånden i dag. Og det er igen et livscyklus tankegang, så det er et livscyklus perspektiv, Men det er klart, at hvis vi vil snakke bæredygtighed, så må vi sige, at klimaændringer er selvfølgelig en meget vigtig del af bæredygtigheden, men det er jo langt fra det hele. Der er mange andre miljøeffekter, og man kan sagtens forestille sig, at man i sit forsøg på at optimere carbon footprint, altså reducere koldioxidemissionerne mest muligt, måske skaber nogle andre miljøproblemer, og ikke har det med, når man kun kigger på carbon footprint. Så når vi kan sætte tal på bæredygtigheden, så kan vi altså undersøge, hvad for nogle løsninger, der er de mest bæredygtige. Vi kan også undersøge, hvor i livscyklus de væsentligste problemer ligger, hvilket er meget nyttigt, når man skal ind og lave om på produkter og teknologier. Vi kan undgå suboptimeringer i udviklingen af bæredygtige løsninger. Og vi er, bliver i stand til at kommunikere mere entydigt om, hvad der er bæredygtigt og ikke bæredygtigt, sådan at vi bliver mere i stand til at svare på, om det rent faktisk er mere bæredygtigt at gøre det ene eller gøre det andet